til Ballon d'Or i aften, Martin. Er Messi, Neymar og Ronaldo nomineret? Hvem tror du vinder? Det gør jeg, Messi. Det tror jeg, Messi gør. Tror du, det er Messi? Det tror jeg, Messi gør. Det gør Messi. Jeg håber på Neymar. Jeg håber, at Ronaldo vinder, men jeg tror desværre, det bliver Messi. Det er jo tre verdensklasse spillere, så lige meget, der vinder, så er det jo fortjent, kan man sige. Men jeg tror på Ronaldo. Personally, I think Neymar had a great year. He's done really well for Barca. So I hope that he gets it. I think he deserves it. Jamen, jeg vil først rose de to fra Barcelona og sige, at de har gjort det fremragende. Især Messi har været flyvende, men jeg er nødt til at gå med real hjertet og så sige Ronaldo. Han har haft et godt 2015, og jeg håber, han vinder. Selvom det ser svært ud, det vil jeg gerne indrømme. Siden Messi er kommet tilbage fra skaden, der har han scoret en del mål og en masse assist. Jeg kan også bare se på spillet, at han har haft en rigtig stor indflydelse, siden han er kommet ind, som han altid plejer, så det bliver ham. Han er vist gennem hele året, han er superspiller, så jeg tror, han løber med det, Ronaldo er. Han har selvfølgelig scoret mange mål og også rigtig god, men måske været lidt nede i nogle perioder. Selvom han var ude i en måned eller to, så har han scoret rigtig mange mål og har vundet en del med sin klub, så mit skud var på ham. Fantastisk tyngdepunkt og fantastiske driblinger og god afslutter. Han har det hele, synes jeg. Jeg tror faktisk, at Cristiano laver flere mål, men jeg føler, at Messi han er lidt mere sjov at se på som spiller, så jeg tror også, det spiller ind. Han har været med til at vinde det hele i Barcelona, og er en ekstraordinær spiller, så den tror jeg, han tager. Den bedste. Der er ikke så meget at sige. Men altså, det er jo tre, der er unikummer, så de er vel alt sammen fortjent at vinde.